Du finder stadig lederen i sin fulde længde i jæger. Men fremover vil jeg på den måde give dig en appetitvækker på lederen og trække noget af det væsentlige frem. Den 1. august blev de nye regler for landbrugs arealstøtte underskrevet. Det er en bekendtgørelse med stor betydning for vildtet i det åbne land. Danmarks Jægerforbund har derfor arbejdet målrettet med at få ændret blandt andet reglerne for slåning af udyrkede arealer. Fødevareminister Dan Jørgensen lyttede til vores faglige input, men vi er desværre ikke helt i mål. Der er stadig en del lavt hængende frugter, der kan komme naturen til gavn, hvis politikerne vel at mærke har mod til at tilpasse lovgivningen. Landbrugsjorden er en del af den danske natur, og derfor skal der naturligvis også være plads til agerhønen, viben, firbenet med videre. Med den nye arealstøttebekendtgørelse er det besluttet, at 5% af landbrugsstøtten skal overføres til landdistriktsmidlerne. Det giver mulighed for at skabe et øget naturindhold i landbrugslandet. Vi vil naturligvis indgå i dialogen om brugen af disse midler, hvor vi blandt andet meget gerne ser, at der bliver skabt flere vådområder i det åbne land, samt mere lysåben natur. I fremtiden skal landbrugslovgivningen give plads til naturen og tage hensyn til hele faunaen. Vi kan med enkle midler og omtanke skabe en rigere natur, men det kræver, at landets politikere vil det. Derfor skal der lyde en klar opfordring til politikerne om at lytte til de mennesker, der færdes i naturen og som ved, hvad der skal til. Her tænker jeg ikke mindst på, at vi i Danmarks Jægerforbund har både medlemmer, medarbejdere og tillidsfolk, som på væsentlig vis kan bidrage med input, der kan skabe en rigere natur i Danmark. Vi har taget et meget stort ansvar via vores Markvildtprojekt i Danmarks Jægerforbund. Derfor har vi også en forventning om, at regeringen også tager ansvar og indretter lovgivning, så bekendtgørelse og tilskudsordninger understøtter arbejdet med naturen i det åbne land. Siden lederen er skrevet, har vi arbejdet videre med et katalog af ændringsforslag til fødevareministeren. Og i denne uge har vi haft møde med miljøministeren om Naturplan Danmark. En plan, der kommer til at danne rammen om at skabe bedre betingelser for vildtet i det åbne land. Vi nærmer os den 1. september. En dato, mange jæger har set frem til. Ender og gæs vil give landets jæger fantastiske oplevelser. Det samme ved hjortene. Hjortevildtsoversigten i jægers septembernummer kan du også læse om den voksne hjortebestand. Men du kan også læse om udfordringerne ved disse store dyr. Men som sagt, vi går ind i en glædelig tid, så knæk og bræk med den kommende sæson. Jeg glæder mig til at komme derud, og det er jeg også sikker på, at du gør.